Se mig en gang, hvad foregår der lige her? Ja, hvad foregår der lige her? Vi holder møde! Sidder bare og drikker kaffe og spiser klidboller og blødt brød. Hva? Ja, sidder og har ondt af jer selv, hva? Ja. I har måske lige været ude og løfte nogle banner, hva? Er I blevet lidt snottet, fordi jeg står uden for skolen, hva? Ja. Herre bevares. Drikker kaffe og spiser blødt brød. Ja. Bander og muskler. Ej, nu har jeg aldrig kan male. Det er bare ikke godt nok, det er ikke. Det er ikke godt nok, nej. Så er det bare i gang nu. 1, 2, 3. Op på tanden, kom så! Op på tanden, nu må I være klar. Op på tanden, kom nu! Hey, kom nu! Ind i spillet, kom nu! Til baglinje, til baglinje, kom nu! Engagement. Hvor er bolden? Michael har bolden! Michael har bolden! Engagement. Kom nu! Positivitet. Kom så. Op, op. Kom så, kom så, kom så. Kom så! Shooterville! Kom så! Kom nu, tempo! Kom nu! Aflever. Kom så. Ind over. Kig op, kom nu! Aflever. Kom så. Hvor er bolden? Michael har bolden! Michael har bolden! Så er der hentediktat. Ud og hente nogle ord. Kom så. Jab, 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 jab. Nu giver det mening. Sådan! Se mig en gang. Hvor er bolden? Michael har bolden! Michael har bolden! Er I klar? Ja! Den, der kommer først, får forberedelse næste år. Ja, det er mig! Pladserne. Færdige. Gå! Jeg er stolt af jer. I har gjort det rigtig godt. I er bare Rigtig klar godt. til at komme tilbage. Jeg synes lige, vi skal prøve at vende os om. Prøv lige at vende jer om, ja. Og så klapper I lige sidemanden på ryggen der. Godt arbejde. Det er rigtig godt.